Lene. Mor har fået briller nu. Det er et look, som far godt kunne. En sekretær eller advokat. Kunne du tage det på i nat? Nam nam. Nam nam. Hiv og sving. Tingeling. Nam nam. Tag dem på, det er ikke så svært. Så er der gang i mit klokkeværk. 1, 2, 3, 1, 2, 3, det er min fantasi. Hvis jeg er din brille, er du mit etui. Nam nam. Nam nam. Hiv og sving. Tingeling. Nam nam. Nam nam. Hvad griner du af, far? Ikke noget, Lille. Det er noget voksensnak, det skal du ikke tage dig.